Nu kommer der lockout. Mm-hmm. Hvad siger du til, at lærerne ikke må være? Det er selvfølgelig rigtig trist. Det er altid ret med nogle lærere rundt omkring, altså de her lærere, de er jo nærmest som ens forældre på en eller anden måde, når man bor her. Så, men ja, det vil jeg ikke. Jeg kommer til at savne rigtig meget i hvert fald. Det er lidt trist, at der kommer lockout, men så er det. Jeg kommer til at savne lærerne. Det er rart, at de er her normalt, til man kan snakke med dem, og det er hyggeligt at være nede på lærerværelset. Det bliver der noget helt andet uden. Og jeg fucking elsker lærerne! Jamen, jeg kommer helt sikkert til at savne Claus Ottos gode, energiske energi, og Katrines sjove kommentarer, og Masses lidt spøjse måde at være på, men meget hyggelig. Og jeg ser det som en del af mit efterskoleophold, at de er her, så det bliver da kedeligt og en ærgerlig afslutning på det. Jeg kommer til at savne lærerne helt vildt meget, fordi at det har ikke gjort mig fuldstændig skoletræt igen. Tak for det. Ja, det er ret ærgerligt. Lige heroppe til Frame, fordi der sådan, de ville kunne hjælpe med nogle ting, som jeg, for eksempel mig, så jeg ville få en del problemer med dem. Især når verden ikke er der. Shit. Det er ret trist. Så elsker jeg bare lærerne. Men ja, i det hele taget kommer jeg til at savne min lærer, og den hjælp, de nogle gange kommer med, som jeg har brug for i de undervisningstimer, vi nogle gange har. Det jeg kommer til at savne allermest ved, at lærerne ikke er her, det er, at de ikke er her. Det er den rigtig gode undervisning, og den varierede undervisning. Ja. Den varierede undervisning, der følger med hver sin lærer. Og vores ekstra forældre, altså vi er så langt hjemmefra, og det er bare vores ekstra forældre. Altså vil jeg gerne sende hilsen ud til alle de andre lærere og sige, at det er sgu noget lort, der kommer lockout. Det kommer til at savne jer. Hvis det bliver til noget rigtigt. Og nu har vi bare slet ikke nogen forældre. Bortset fra Klemmer og Bo. Bortset for Klemmer og Bo, men altså... De er vores bedstefar og bedstemor. Ja, de er bare vores bedstefar og bedstemor. Jeg synes, I har været det fedeste lærer, jeg nogensinde har oplevet, og jeg kommer til at savne jer rigtig meget. I er fede på så mange måder, og jeg kommer til at savne jer 100%. De fylder en ret stor del af sådan deres arrangementer om aftenen og sådan noget. For så ikke at sige om formiddagen, der er sådan, har vi jo alligevel Frame. Men også bare det med sådan, deres hjælp i Frame kommer til at være kæmpestor. Vi skal fx bruge 3 af dem, som nok ikke kommer til at ske. Det er lidt trist. Jamen altså, vi kommer da helt klart til at savne lærerne. Hvis der kommer det der lockout, eller når det er. Og især mit K, som kontakt, ja, vores kontaktlærer. Og Katrine, som er vores huslærer. Ja. Og Katrine, som bare lærerne generelt. Ja, alle lærerne generelt. Alle lærerne. Og Masses matematik, som er yderst vigtig. Man skal til prøve. Det kommer jeg. Okay, jeg synes det er mega noget, der bliver lavet lockout, fordi at, jeg kommer bare til at savne alle jer lærere mega meget, fordi I er bare så super gode og unikke og sådan noget der på hver jeres måde. Det er bare helt fedt, og så vil det også være måske lidt sådan ens, hvor vi nu bruger Klemmer. Ej, det er meget hyggeligt. Men en frame uge og sådan noget, det er jo hyggeligt nok og sådan noget, men det er lidt noget, at vi ikke kan få jeres hjælp og sådan noget. Det kunne være jeres unikke og helt fantastiske dejlige hjælp og sådan noget. I er dejlige og sådan noget. Hej hej! Alfred, hvad kommer du til at savne allermest for lærerne? Altså, det vil nok være, ikke for at sige noget om Bo og Klemmer, men 2 uger med dem, det tror jeg ikke, det er varieret med lærerne. Det kommer jeg til at savne. Jeg kommer til at savne Claus Otto og hans skøre ting. Katrine og hendes teenage-hadende hund. Jeg kommer til at savne sidde nede på lærerværelset til Paradise med dem. Ja. Med Katrine og Mette. Og Claus Ottos skøre idéer. Det kommer jeg også til at savne. Ja, Celine kommer vi jo også til at savne. Og hendes fransk og sådan noget, så ja. Jeg synes, det er meget sørgeligt, så jeg er begyndt at trøstespise. Ja, det er mest din hund, jeg kommer til at savne. Jeg fucking elsker lærerne. Jeg kommer til at savne dem sygt meget på en uge. Jeg kommer til at savne Claus Otto for hans positiv energi altid, og for Katrine, hun bare altid hjælper mig, når jeg har brug for det, og jeg kommer bare til at savne dem så meget, og de fylder bare så meget. Jeg elsker dem bare.
Hej, dejlige lærer. Vi kommer til at savne jer så fucking meget. Det bliver virkelig så underligt, at I kommer til at være på skolen. I er vores anden forældre, det er helt vildt. Det bliver så svært uden jer, og det man aldrig har nogen at komme til. Det bliver altså Bo og Klemmer. Det bliver sgu ikke det samme, vel? Altså, vi skal have vores dejlige lærer. Vi skal have vores dejlige, fantastiske lærer, som vi bare ikke kan få noget ved. Det er helt fantastisk, ikke? Kom til at savne jer så meget. Det bliver så svært uden jer.